klokken 4:30. Nej, jo, ja. Hvad hedder du, og hvor lang tid har du været? Jeg hedder John Jebsen, og jeg har været her, jeg kom klokken 5 her, og så, og nu klokken så 11. Hvordan kan det være, at du er kommet så tidligt? Det er fordi, at, fordi jeg tror på, at jeg har X-Factor. Så skal du sige, at jeg er kommet så tidligt, fordi jeg tror på det. Hvordan kan det være, at du er kommet så tidligt? Fordi at jeg tror på, at jeg har X-Factor. Hvorfor tror du, du har X-Factor? Fordi at, jeg synes, jeg har en god stemme. Jeg har min egen stemme, sådan, men altså, det er for hyggens skyld, og det er for, ja, også. Sådan, altså, jeg har sat mange forventninger op. Altså, jeg vil gerne bare synge til jer fra hjertet af. Tusind tak. Jo. Så vil jeg godt have